Velkommen til denne optagelse. I dag så er det mandag den 15. marts 2021. Mit navn er Pele Broberg, og i modsætning til sidste gang, så indspiller jeg både til film og til podcast. Det vil sige, når du ser det her, så vil du lægge mærke til, at du kan se Morten Jørgen Heilmann, og hvis du kun ser det på podcast, så vil du kunne høre ham på den ene side, når han stiller sine spørgsmål. Velkommen til. Jeg kører en aften, hvor det er, lad os kalde det ud i en, hvor jeg sikrer mig, at vi laver en one take for alle sammen. Velkommen til. Jeg har fået hjælp af en af mine venner, Morten Jørgen Heilmann. Vi er enige om mange ting med fritiden, men politisk, der er vi nok ikke helt enige altid. Og det er faktisk sundt at tage en diskussion om, hvad er op og ned i mange af de her ting. Så jeg har inviteret Morten med, efter han spurgte til nogle ting og sagde, jamen lad os da endelig indspille det, og lad os sørge for, at alle kan høre det. Vi har haft lavet en optagelse, men det som jeg desværre fandt ud af efterfølgende, det er alt sammen kørt på den ene kanal. Det skal gerne være stereo. Derfor så har jeg klippet Mortens spørgsmål ud, og så svarer jeg den, så I kan høre det i en ordentlig lydformat derhjemme. Velkommen til, og i dag der vil jeg kaste mig direkte ud i det, og så starter vi med Mortens første spørgsmål. Hvor ligger du rent politisk? Hvor ligger jeg rent politisk? Ja, nu har Morten hørt mig svare det før, så jeg vil fortælle jer det samme, og det er sådan, jeg kommer til at gøre det hele aftenen, hvor jeg ligesom fortæller jer, hvad det er, jeg har svaret. Jeg er liberal med socialt ansvar. Det betyder, sjovt nok, det sociale ansvar vægter højst. Det må ikke være liberal på bekostning af samfundet, på bekostning af andre. Men det skal heller ikke være socialt, uden at vi kan få udvikling i landet. Det betyder blandt andet, at vi skal have en helt anden tilgang til mange af de ting, vi ser i dag. Så liberal med social tilgang, det betyder også, at det ikke koste, hvad det vil, at vi skal have gjort nogle bestemte ting. Det er, hvis alle undersøgelser viser, det er det bedste at gøre. Det betyder så også, forandring for forandringens skyld, det kommer ikke til at ske hos mig. Det er baseret på fakta, det er baseret på videnskab. Og i aften, der kommer vi ind forbi mange af tingene, fordi nu begynder vi på det næste spørgsmål, som der er lidt mere kød på. Liberal med socialt ansvar betyder, at man sådan set er i midten af politikken i Grønland, men kan bevæge sig på begge sider af spektret. Jeg har ikke rød-blå, jeg har ikke venstre-højreorienteret, fordi det kommer an på, hvad den enkelte sag har behov for. Det betyder for eksempel, hvis vi ser på nogle forhold, såsom boliger og lignende, så har jeg en bestemt tilgang til det, uden at glemme andre. Jeg håber, det giver mening for dig, og så kaster vi over det næste spørgsmål. Så noget af også det, skal vi sige, lidt da du startede som politiker, har du i hvert fald givet udtryk for i avisen, at du spurgte, før du valgte parti, du spurgte Hans Enoksen, er du racist? Er det rigtigt, eller var det nødvendigt, eller hvorfor gjorde du det? Ja, det Morten han spørger ind til, det er tilbage i 2018. Før det, der har jeg ikke været politisk aktiv. Jeg har stemt Inuit Ataqatigiit, jeg har stemt Siumut, jeg har stemt Demokraterne. Jeg har stemt mange forskellige ting på forskellige personer, afhængig af, hvad jeg synes, der var behov for. Og det er lidt det samme, som der driver mig i dag. Jeg er ikke bundet af noget bestemt. Jeg har nogle principper og nogle holdninger, og så kører vi den derfra. Men det han refererer til, det var et interview, jeg gav til BT, om hvordan jeg første gang hørte Hans Enoksen. Fordi før jeg meldte mig ind i Natteret, så havde jeg en opfattelse af nogle bestemte ting. Fordi jeg havde jo set i medierne, om det var i Somitia, AG, eller hvor det var henne, der var mange, der indikerede, at han enten ikke kunne lide danskere, eller han var racist. I hvert fald journalistisk. Så var han inviteret hjem til os. Det var så ikke mig. Jeg var bare opvarter for min kone og hendes netværk, som gerne ville høre lidt om nogle forskellige mærkesager. Og så mens jeg lyttede, så gik det op for mig. Der er et eller andet, der ikke passer sammen her. Det billede, jeg har af ham, det er, at han ikke kan lide danskere, eller at han er sådan lidt racistisk anlagt.
Men det var ikke det, jeg kunne høre. Det, jeg kunne høre, gav faktisk mening. Det, jeg kunne høre, det var noget, jeg faktisk kunne spejle mig i, mange af tingene. Så på et tidspunkt, så spurgte jeg de skønne damer, der var til stede, om jeg pænt måtte stille ham et enkelt spørgsmål. Og det var så det spørgsmål, jeg stillede. Kan du bare ikke lide danskere? Eller er du racist? Så grinte han. Og så sagde han noget, som jeg aldrig vil glemme. Han går bare op i de herboendes velbefindende. Og så tænkte jeg, det var sgu da lige godt satans, fordi det dækker over mange ting. Når man, hvad så med danskere? Så spurgte han, er de herboende? Ja. Hvad er så dit spørgsmål? Hvad så med thailændinge? Er de herboende? Ja. Hvad er så dit spørgsmål? Så jamen, jeg får jo altid indtrykket af, at du kun vil have grønlændere. Så sagde han, jeg har sagt herboende. Og det bliver ofte af journalisterne tolket som grønlændere. Nogle tilfælde, der kan det være rigtigt. Nogle tilfælde, så er der noget, der hedder grønlændere. Andre gange er det herboende. Afhængig af, hvad det er, vi snakker om. Fordi ingen har defineret, hvem en grønlænder er endnu. Så det lige pludselig gik op for mig, jamen herboende, det er alle, der bor her. Dem, der vil vores land noget. Forstået på den måde, hvis man vil være med til at udvikle landet, hvis man vil være en del af fremtiden her, hvis man gerne vil begraves her, en gang om mange år, og har deltaget i samfundet, jamen, så er du herboende. Og det er dem, han arbejdede for. Så tænkte jeg, jamen det var da ikke lige det, som jeg havde forstået. Jeg har forstået, at du ikke vil snakke dansk. Så grinte han igen og sagde, jamen, hans dansk forråd, det rækker til lige bestille et eller andet. That's it. Han kan ikke debattere, han kan ikke føre en samtale på dansk. Så derfor blev han ofte af mange opfattet som, at han ikke ville dansk. Men han er bare ikke god til at formulere sig på dansk. Og så tænkte jeg, det var så lige godt satans. Men han var god til at snakke grønlandsk, det må man sige, og det er han stadigvæk. Jeg er blevet bedre. Og så gik det op for mig, jamen alt det jeg troede om Natte Ravn, eller i hvert fald Hans Enoksen, om at de var sådan og sådan positioneret over for danskere og udlændinge og alt det der, det var faktisk forkert. Selv i dag, der er der folk, der tror det. Der er folk her på gangen, der politisk bruger det bevidst. Fordi de ved, at de kan score nogle billige point. Men sådan er det dagens lod. Og som han også sagde, hans problem det var, at han kunne ikke forklare det til journalister. Han kan ikke formulere sig på dansk. Og derfor så er man nødt til bare nogle gange at acceptere, at man bliver stemplet. Vi har set det flere gange, blandt andet med selvstændighedssnak og alt muligt. Jamen, lige så snart de ikke kan argumentere, eller ikke får lov til det, det ikke bliver bragt den fulde version, jamen, så kommer der nogle tolkninger. Men fred være med det. Så jeg fik svar på mit spørgsmål. Han havde hverken noget imod danskere, og han var heller ikke racist. Han går op i herboendes velbefindende, selvom vi alle sammen er klar over, at vi har et ansvar som politikere om at sikre, at modtageren forstår budskabet, så kan vi ikke sikre, at alle vil forstå, at det drejer sig ikke om os mod dem, det drejer sig om os alle sammen heroppe. Men den kørte jo så direkte over til den næste af Morten Jørgens spørgsmål. Den kommer her. Ja. Jeg har hørt rygter om, at du har snakket om, at du gerne vil finde ud af, hvordan man er en grønlænder. Er det rigtigt? Eller hvad betyder det egentlig? Ja, begynder jeg jo at sige. For jeg kan godt høre, hvor man vil hen med spørgsmålet. Det, som mange misforstår med den her debat, det er jo ikke at udelukke nogen. Det er ikke det, øvelsen går ud på. I dag findes der ikke en eneste skriftlig definition af en identitet for grønlændere. Det findes ikke. Vi har på vores pas, der kan du lige vælge, hvor flaget skal indikere, at du bor henne. That's it. Der er ikke andet. Vi har ikke nogen formelle definitioner af, hvem er grønlænder. Og grunden til, at jeg ved det, det er fordi, jeg arbejder med lovgivning. Jeg ved, at der er mange politiske partier, der heller ikke fatter den her diskussion. Fordi de er ikke klar over konsekvenserne af en manglende identitet. Men fred være med det. Så diskussionen starter i det små. Færøerne ved, hvem der er færinge. De har et CPR-register. Danskerne ved, hvem der er danskere. De har et CPR-register. Vi aner ikke, hvem der er grønlændere, og vi har heller ikke et CPR-register. Så
Det der med, hvem der er grønlænder, den begyndte, dengang jeg så Michael Rosing, han ville have et grønlandsk identitetskort. Hvordan skulle man kunne lave det, uden en registrering af, hvem det er, der skal høre med hjemme i det register? Det er der stadigvæk ikke nogen af de andre, som er imod, hvem er grønlænderdebatten, som har formået at vise, at de ved. Det betyder så blandt andet også, hvem er grønlænder? Hvis vi lavede en bred definition, jeg siger ikke min, Demokraternes, eller IA's, eller Siumuts, det er ikke en eller anden bestemt definition af det. Vi skal have fundet en fælles. Så vil vi rent faktisk kunne komme videre med at lave et CPR-register. Og så vil folk, der har boet her, som er født her, kunne rejse ud i verden, få et statsborgerskab et andet sted, og stadig have en ret til at komme tilbage. Det kan de ikke i dag. Fordi i dag, der er alle, der er født heroppe, danskere og danske statsborgere. Hvis de så flytter ud i verden, mister det danske statsborgerskab, så kan de aldrig komme tilbage. Jo, det kan de godt, men de skal igennem en proces, som ikke er nem fra dansk side. Så det skaber også nogle udfordringer, som vi slet ikke har bedt om. Samt, hvis I vidste det, det der strandede Michael Rosings identitetsprojekt på, intet CPR-register heroppe. Vi havde ikke nogen definition at proppe den i. Så det var det, der startede med. Men Morten, han kom med mange flere opfølgende spørgsmål, fordi det her, det er noget, der forvirrer. Så vi tager den næste. Har du så en idé om, hvordan man skal definere, hvordan man er grønlænder? Ja, jeg har selvfølgelig et oplæg til en debat. Fordi der er to forskellige måder, vi skal anskue det her på. Den ene med, hvem er grønlænder. Det har noget at gøre med vores rettigheder heroppe, med et CPR-register og betale skat og ligesom deltage i samfundet. Den anden, der er rigtig, rigtig vigtig, det har noget med selvstændighed at gøre. I dag, der er der rigtig mange danskere, som gerne vil bestemme, om vi skal være selvstændige. Men der står rent faktisk i selvstyreloven, at det alene er det grønlandske folk, der skal definere det. Hvornår det skal ske, og ikke mindst, hvem det grønlandske folk er. Så det er rent faktisk noget, Danmark har lagt op til os. Det er styre i selv. Vi har bare aldrig gjort noget ved det. Og nu har andre partier travlt med at snakke om overtagelse af sagsområder og selvstyreloven, og vi har ikke udviklet os, og så videre, så videre. Men jeg vil ikke sige, at de ikke har ret. Jeg vil sige det på en anden måde. Vil det ikke være nemt at starte med en identitet, før vi snakker om alt det andet? Hvem er det, der må stemme om selvstyreloven? Og ikke mindst selvstændighed. Fordi der står også noget meget vigtigt. Det er nemlig oprindelige folk og efterkommere af oprindelige folk. Det er ikke noget, enhver kan føle sig. Det står i kravene til definitionen på oprindelige folk. Man kan ikke bare føle sig som en oprindelig folk. Det er noget, man skal have i generne. Jeg er så ikke interesseret i en gentest. Jeg er interesseret i, at vi bare har en eller anden god idé om, at en af dine forældre er født heroppe, så er det sgu rigeligt for mig. Vi behøver ikke gå 16 led tilbage, og der er mange forskellige måder, man gør det på over for indianerne i USA. Jeg synes ikke, det er den rigtige måde at gøre det på. Gentest, ikke nødvendigt. Men oprindelige folk er også dem, der har været kolonialiseret. Det er dem, der har mistet deres land til Danmark og danskere. Så er det jo naturligt, at det også er dem, der skal bestemme, hvornår de vil være selvstændige. Vi andre skal nok deltage. Vi er med. Vi er på sidelinjen her, når de har deres afstemning, for ligesom at finde ud af, okay, hvornår kører vi videre? Så næste skridt for dem, det er jo selvfølgelig, vi har dem, der automatisk vil få et grønlandsk statsborgerskab, og så er der også andre danskere. Og grund til at sige det så firkantet, det er fordi, hvis du har, den kommer vi ind til på en af de andre spørgsmål. Jeg tror, jeg skal have den kørende der. Grønlændere, den identitet, vi snakker om, det er ikke for at udelukke nogen, det er for at være en del af mangfoldigheden, med vores egen identitet. Og den er ret simpel. Et CPR-register, en fælles forståelse for, hvem er grønlænder. That's it. Det er ikke at udelukke nogen. Tilhørsforhold, det viser alle, der vil være heroppe. Og det er lige præcis det, som Mortens næste spørgsmål så går ind på. Okay, så kunne jeg tænke mig at spørge, for eksempel, okay, du har boet i Grønland hele livet,
Du kan grønlandsk, du har grønlandske børn, men begge dine forældre er danskere. Hvad er man så? Og den kender mange, og det løber den koldt ned på ryggen, når de hører det, fordi de har et tilhørsforhold. De kan grønlandsk meget ofte. De kender ikke andet end Grønland. Men ganske som hvis du har 2 danske forældre og tager ud i verden og bliver født et andet sted, at du stadig er dansker, du er stadig dansk statsborger, så er man også dansk statsborger, når man bliver født herop af 2 danske forældre. Og grunden til, at den er så firkantet, det er selvfølgelig fordi, den dag vi snakker selvstændighed, så er der nogen, der får et grønlandsk statsborgerskab automatisk. Men vi kan ikke tvinge nogen til at miste et. Det vil sige, danske statsborgere, de har ret til at beholde deres statsborgerskab. Det er ikke noget, vi skal pille ved. Derimod kan de selv tilvælge et grønlandsk statsborgerskab. Selvfølgelig vil de kunne det. Men vi kan ikke tvinge dem til at miste det danske. Og derfor er de nødt til at være danske statsborgere, indtil de selv tilvælger det andet. Og vi kan ikke tilvælge noget, før vi har lavet den identitet. Det vil sige, at man skal aktivt gøre noget for ikke længere at have et dansk statsborgerskab eller en dansk identitet. Det er ikke noget, vi automatisk bare kan fratage folk. Vi er her ikke for, at folk skal miste noget. Vi er her for at skabe noget, nemlig en identitet. Og så går vi så ind til nogle specifikke ting. Hvis man så går ind og kigger på Forsoningskommissionens undersøgelse i forbindelse med det her, så ligger vi omkring 80% af befolkningen, som mener, det er vigtigt med en identitet. Så det er ikke bare nogen, der synes det. Det er et meget stort flertal af befolkningen, faktisk større antal end dem, der ønskede selvstændighed ved sidste afstemning, som ønsker en identitet. Så vi skal lære at være så mangfoldige, at kunne tillade ikke kun danske, færøske, islandske, andre nationaliteters identitet her i Grønland. Vi skal også tillade en grønlandsk identitet. Det kan så godt være, at jeg ikke kan være en del af den grønlandske. Det kan også godt være, at du ikke kan være en del af den grønlandske. Men vi kan være en del af mangfoldigheden heroppe uden problemer. Men som jeg sagde, det er jo ikke fordi, man skal miste noget. Så kan man ikke få en grønlandsk identitet? Jo, det er det, jeg synes, man skal kunne. Men så er vi nødt til at lige at få den fastlagt først, og hvad kravet til den skal være. Jeg mener ikke, at vi skal udelukke folk ved at begynde at snakke sprog, gener, alt det der, når vi begynder at snakke statsborgerskab og måderne, man kan blive grønlænder på. Det mener jeg vitterligt ikke. Men vi er nødt til at begynde et sted. Vi er nødt til at have et udgangspunkt. Og det er det, som Forsoningskommissionen også har været inde og kigge på, hvor de siger, der er et behov for en identitet, fordi det vil give os en anden frihed ved at være en del af verdensborgerne, en del af mangfoldigheden i den globale verden. Men det var ikke kun identitet og hvem er grønlænder, vi snakkede om. Og jeg vil så ikke tolke for Morten, men jeg kunne godt høre, at han forstod, der er nogle ting, vi skal have gjort. Det kan godt være ubehageligt at snakke om, men det skal gøres. Og så kommer vi ind på lidt mere politik. Der er et lidt mere konkret spørgsmål. Har du en idé om, hvordan den enkelte grønlænder kan få bedre økonomi? Se, det har jeg så. Og sjovt nok, så blev vi enige om at bruge ordet grønlænder. Fordi lige nu, tænker vi, alle der bor heroppe, det er grønlænder. Så dem kører vi videre med. Og lad os endelig få lavet en definition, alle kan følge. Der er en nem måde at gøre det på. Og lige nu, der føler jeg mig fristet til at bruge tavlen, fordi det her det er også noget, man skal kunne se. Men på grund af dem, der er med på podcasten, så vil jeg prøve at visualisere det i stedet for ved at snakke om det. I dag er der 6.300 INIAS boliger i hele landet. De har et forventet renoveringsefterslæb på 2,6 milliarder, eller 400.000 i gennemsnit per bolig lejlighed. Og i dag betaler de ikke nok i husleje til at dække det renoveringsefterslæb. Rent faktisk så vokser vores renoveringsefterslæb med 1 million kroner om dagen, for hver dag vi ikke gør det.
Det tal har jeg fra Politisk Økonomisk Beretning fra 2020. Den kan man finde inde på Selvstyrets hjemmeside, ganske ligesom man kan finde Forsoningskommissionens beretning, hvor I også kan se alle tallene, der vedrører identitet. Hvorfor er det så vigtigt med de 6.300 boliger? Jo, de fleste kender godt den uansvarlige tilgang, de andre partier har haft med Lufthavnsparken, hvor de ikke tænker over, at der er noget lovgivning, der regulerer det. Der er nogle budgetlov, der er nogle lufthavnslov, der er en lov om flyvepladser. Der er mange forskellige ting, der dikterer vores økonomi. Men lige præcis boligerne, der har vi jo altid tænkt, det er da godt, hvis det offentlige bygger boliger. Hvis vi sørger for vores medborgere. Ja, og dog. Ikke hvis det går ud over os alle sammen. Og det gør det lige nu. 400.000 per bolig i forventet renoveringsefterslæb betyder, at selvom du og jeg ikke bor i en IA's bolig, så skal du og jeg betale mere i skat og afgifter den kommende tid for at finansiere noget, der tilsvarer Lufthavnsparken, bare med renovering af boliger. Fordi man valgte at bruge alle pengene, man havde sparet sammen, til Lufthavnsparken. Man valgte at brænde dem af på asfalt, ikke renovering. Så først bliver vi straffet økonomisk med Lufthavnsparken, nu bliver vi straffet for at have truffet den beslutning med renoveringsefterslæbet. Og så kan man så sige, hvad betyder det så? Jeg skal jo forære nogen noget. Hvordan kan det være, at det stadig er billigere? Jo, hvis du laver den modsatte regnestykke og siger, jamen, vi skal bare hæve huslejen, så hæver vi huslejen for den del af befolkningen, som i forvejen ikke har særlig meget. Tværtimod, hvis vi forærer dem deres lejligheder, deres boliger, så betyder det ikke direkte noget for mig. Men jeg har ikke længere noget hængende over hovedet, som hedder renoveringsefterslæb. Det er deres eget problem, eller deres egen lyst til at gøre noget ved det, der så driver det. Og blot for at give et eksempel, en 5-værelses i dag nu, på noget, der er betalt for flere år siden, der betaler man uden forbrug omkring 5.000 i husleje om måneden. Tilsvarende, så vil de ikke have nogen husleje længere, hvis de får den foræret. Og hvis de så optager et 30 års renoveringslån, jamen så skal de kun betale 1.700 om måneden. Det vil sige, at de skal ned på en tredjedel af deres husleje og have en helt nyrenoveret bolig. Det er altså ikke nogen dårlig handel for dem. Og så ved jeg, at man skal lave der er nogle mekanismer. Vi har nemlig prøvet det her før. BSO-husene, boligstøtteordning hedder den, ja, BSO. Boligstøtteordningen, den startede med, at det var nogle huse, de skulle leje. Så forfaldt de. Der var skimmelsvamp. Der var alt muligt galt. Så fik de den foræret. Så var de velholdte. Så var de renoveret konstant. De tog sig af det, fordi det var deres eget. Samme effekt kan vi gøre med IA's boliger. Så det er noget, som vi alle sammen vil kunne mærke. For dig og mig, så bliver det billigere og bedre. Giver os flere penge mellem hænderne. Og det skal ligesom være det vigtigste for os. Det fulgte Morten så op med endnu et spørgsmål. Jamen, kommer vi ikke til at mangle nogle penge? Altså alt det, der bliver betalt i husleje nu, altså, det kommer det sorte hul til at mangle. Og det sorte hul, det var fordi jeg forklarede om, i dag, der læser alle huslejere ned i landskassen. Det er et sort bundløst hul. Pengene, som jeg sagde, de bliver brugt til alt andet, end det de skulle bruges til. Basically. Det er ikke helt rigtigt, det er meget tæt på korrekt. Overdrivelse fremfor forståelse. Jeg vil skynde mig at lave alle de sædvanlige ansvarsfraskrivelser. Fordi det, jeg prøver at illustrere med det er, vi har ikke råd til at renovere 6.300 boliger. Vi har gjort noget ved lidt over 200 boliger indtil nu. Og man har renoveret nogle altaner, fordi det blev livsfarligt. Men basically, vi har ikke råd til det. Vi har ikke pengene. Så folk vil gå op i husleje, uden at være sikre på at få renoveret deres lejligheder. Eller hvis de bare fortsætter som i dag, så ved vi, der slet ikke bliver sparet sammen til det. I dag har vi nemlig ikke noget nettogevinst af at have offentlige boliger. Modsat hvad folk tror populært, så er det offentlige faktisk ikke særlig gode til at drive offentlig boligudlejning. Og det blev Morten lidt interesseret af. Jeg troede sgu da, at vi tjente penge på
at få folk til at betale husleje. Jeg vidste ikke, man det kan underskud. Shit, man, det er sgu da dårlig business. Ja, det er bad business. Og grunden til, at jeg lod være med at nævne tallet før, det er jo fordi, at i dag har vi en rapport, som viser, at det koster samfundet, det vil sige landskassen, 0,5 milliard om året at administrere, give lave tilskud og alt det, der vedrører den offentlige boligsektor om året. Det vil sige, hvis vi kan komme af med den, så laver vi en nettobesparelse, fordi vi rent faktisk kun får, lad os sige 200 millioner ind på husleje om året, men vi har udgifter for 0,5 milliard plus det løse. Så rent faktisk, så er det elendig business at have offentlige boliger. Det er faktisk pisse dyrt. Det er skjult skat. Og hvis man så går ind og kigger på, hvem er det, der betaler det meste, det er de bredeste skuldre. Det er progressiv beskatning, når det er bedst. Progressiv beskatning, når det er værst, det er når du kan se det på lønsedlen, at din skat stiger. Jeg ved godt, nu kommer der nogen, der så siger, at jeg betaler over 50% nu. Den skal vi også af med. Den har vi været ude at sige, den skal væk. Den tvungne pensionsordning, den skal væk. Men det var derfor Morten han ligesom fandt ud af, det her det er jo en elendig forretning at drive offentlige boliger. Ja, helt enig. Og det er også derfor, vi skal tage første skridt til at komme ud af det. Når vi så samtidig kigger på, at offentlige boliger, det er ikke kun selvstyret, der er også kommunens. Der skal vi altså have lavet et bredt forlig. Hvem er det, vi skal levere boliger til? Vi skal ikke bare love det til hvem som helst. Og her kom så chokket for Morten, fordi jeg fortalte ham så, at kommunen her i Nuuk, de har lavet over 400 boliger, hvor der er nogen, der bor i den, der tjener så meget, at de ikke må få boligsikring. Men at kommunen rent faktisk af vores skattebetaling giver den et tilskud til huslejen. Og for dem, der har fået en lejlighed, fedt, jeg kan godt følge det. Men det er bare ikke holdbart, det er ikke bæredygtigt. Det er faktisk noget af det værste, vi kan gøre, det er at bilde folk ind, at det offentlige kan levere boliger til alle. Det er virkelig en måde at få skjult skat ind på, progressiv beskatning ind på, fordi på et eller andet tidspunkt, så skal regningen betales. Og så finder man ud af, at man er nødt til at hæve skatten. Man er nødt til at gøre mange ting, fordi det er, som det kaldes på engelsk, non-sustainable. Og det forstår de fleste, der hører det her. Gør det ikke mindre sjovt, hvis man bor i en af de boliger. Jeg har set nogen, der bor i en bolig, hvor de tjener over 1 million til sammen, får tilskud til at bo i boligen, i en kommunal bolig. Selvfølgelig er der undtagelserne, der bekræfter reglen. Der er også nogen, der virkelig har brug for samfundets hjælp. Og det er derfor, jeg siger, at vi skal have en bred definition af, hvem er det, vi skal levere boliger til. Og så siger jeg så også i samme åndedræt, vi skal have gjort det nemmere for folk at skaffe egen bolig. Det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt. Så det er ikke kun én løsning. Det er mange forskellige ting, vi skal jo gøre på samme tid. Vi skal tage et opgør med vores skatteordning, vores boligordning, og generelt den måde, vi betragter mange ting som en selvfølge, og givet mere empowerment. Vi skal sørge for, at folk kan selv. Ikke kun ved at sige det, ved rent faktisk gøre det. Og så kom vi faktisk lidt videre, fordi den forstod Morten så også, at det er faktisk en fordel for os alle sammen, hvis vi får lidt visioner på det her område. Men så tog det en drejning, som jeg ikke lige så på det tidspunkt i den sammenhæng, men meget naturligt spørgsmål. Jamen, så er så næste spørgsmål, og det bliver så, kan vi egentlig klare os uden det danske bloktilskud? Nej, det kan vi ikke. Det er det korte svar. Det lange kommer nu. Vi har aldrig påstået, at vi vil klare os uden det danske bloktilskud. Jeg ved ikke, hvorfor folk tror det, at hvis man snakker selvstændighed, så vil man ikke have bloktilskud. Det har ikke noget med sagen at gøre. Det har noget med noget, der hedder højhedsret at gøre. Så når vi forklarer det her med, jamen vi kan ikke klare os uden det danske bloktilskud, hvis vi skal beholde nuværende levestandard. Hvis vi skal beholde alting, som det er i dag, så nej. Eller omvendt, jeg vil sige det på den måde, vi kan ikke klare os uden et tilskud på omkring 4 milliarder om året ved den nuværende opbygning, vi har. Men jeg har også lige forklaret jer, at vi bruger 0,5 milliard om året på boligrelaterede ting,
som vi ingen kontrol har over, fordi vi har vendt os til, at vi skal bare poste penge ned i det sorte hul, der hedder boliger, og vi får ikke rigtig noget ud af det. Boligpriserne stiger og stiger, der kommer ikke det andet tilsvarende resultat ud af det. Så nej, vi kan ikke klare os uden bloktilskuddet, hvis vi skal beholde den nuværende standard. Men det er også derfor, at det var interessant, at det primært var danskere, der var forarvet over, at jeg ikke med det samme sagde, at vi ikke vil samarbejde med USA, da Trump ellers ville købe landet. Landet er ikke til salg. Trump kan ikke købe landet af Danmark. Det ved vi godt. Derfor var jeg slet ikke nervøs for den del der. Men det, der var interessant, det var, at han tilbød et 60-cifret milliardbeløb i dollars for at ville købe det, plus vi kunne få 4 milliarder om året i vores bloktilskud bare fra USA. Vi vil ikke være en del af USA, så vi kan ikke købes. Men grund til tilskuddet, det har ikke vores brune øjnes eller blå øjnes skyld. Det er jo på grund af Thule-radaren. Så derfor så lavede jeg det lille tankeeksperiment at sige, tænk nu hvis, at USA gerne vil give os det tilskud, for at få lov til at have den Thule-radar deroppe. Det vil sige, hvis de ikke har en forsvarsaftale med Danmark om Thule, så de har det med os. Så det tankeeksperiment kørte jo bare. Men det korte og det lange, nej. Og vi er heller ikke interesseret i lige nu at forsøge at klare os uden bloktilskuddet. Men så kørte vi videre, for nu snakker vi jo om free association og selvstændighed. Okay. Det vil sige, at vi er afhængige af den danske blandt andet det danske bloktilskud. Men hvis vi nu bliver det her free association, som du snakker om, tror du så stadig, at Danmark vil betale bloktilskud til os? Vel, de skal. Det var det korte svar først, og det var lidt provokerende sagt, men det er fordi, det står rent faktisk i flere forskellige skrifter. Det er jo jura, vi snakker om nu. I selvstyreloven, der står free association meget kort beskrevet. Og hvis du så går ind og kigger på FN's definition af, hvad free association er, så er det noget, man tilbyder tidligere kolonier for at hjælpe dem til at stå på egne ben på sigt. De skal ikke gøre det inden for en kort periode. Der er ikke nogen tidsgrænse på, hvor hurtigt man skal kunne stå på egne ben. Det er noget, man hjælper dem til. Og der er der 3 vigtige ting, jeg lige kan tage nu. Det ene er politisk umodenhed. Det må ikke forhindre selvstændighed. Økonomisk umodenhed eller mangel på modenhed må ikke forhindre selvstændighed. Og sidst, men ikke mindst, uddannelsesmæssige mangler, umodenhed må ikke stoppe selvstændighed. Det må ikke være de ting, man bruger som argumenter for at nægte en tidligere koloni selvstændighed. Det står meget højt og tydeligt beskrevet. Og så står der sådan set også meget bedre beskrevet ved at stå, en tidligere kolonimagt skal herfra til tid og evighed understøtte sin tidligere koloni i dens selvstændighed. Fordi man har haft æren af at eje landet, selvom man ikke en ret havde til at få den dengang. Det var bare andre tider. Så nu har FN sagt, nu gør vi det anderledes. Nu skal I støtte den, uanset hvad. Og så længe Danmark er medlem af FN, så er der FN-resolution 1541, som man bruger til ligesom at sige, hvordan skal man så gebærde sig, når en tidligere koloni vil have egen stat, eller ligesom indgå i en free association. Så den var rimelig simpel. Men at det kan godt ske, der står en eller anden lov fra 1880, eller hvad det nu var, at folk, eller andre lande... 1960 skal give os penge. Men jeg tænker i hvert fald sådan lidt, at man bliver nødt til at handle, ikke? Altså, hvis vi skal have noget fra andre, så bliver vi vel også nødt til at give noget. Altså, hvad kan vi så tilbyde Danmark? Og det er jo så her, hvor man misfortolker tingene. Fordi som jeg forklarede ham, altså Morten Jørgen, det er, vi har allerede leveret ting og sager til Danmark igennem tiden. Vi har leveret hvalspæk til Europa, holdt tranlapperne tændte i 1700-1800-tallet, og igennem sidste verdenskrig, der har vi leveret kryolit til amerikanerne for eksempel. Så vi har været med til en stor del af det, som alle andre i samfundene rundt omkring har haft gavn af. Vi fik bare aldrig lov til at være som med vores egen. Vi har været koloniseret af Danmark. Det er ikke godt og skidt.
Og jeg vil sige, hvis vi så begynder at snakke om identitetsskabelsen, muligheden for at blive selvstændige, klart, så har Danmark behandlet os meget bedre, end vi har set andre blive behandlet rundt omkring i verden. Så det er ikke kun skidt, det er også okay nogle ting. Og det er jo det, der er det sjove. Vi kan sagtens snakke selvstændighed, free association, fordi vi netop har et tilhørsforhold til Danmark, som ikke er verdens værste forhold. Der er mange frustrationer forbundet med det. Der er nogle traumer, der skal bevares, men vi har muligheden for at gøre det. Så vi har allerede afdraget lidt på, hvorfor vi egentlig skal have noget igen. Jamen, det er godt nok at have sådan et gammelt afdrag, at I har jo hævet masser af ressourcer ud af Grønland, så det vil få Danmark eller andre lande til at have lyst til at betale for det samfund, vi nu har, fordi vi er så få mennesker. Og det er det, hvor jeg sagde, nej, vi skal ikke have noget betalt, fordi få mennesker. Vi skal have noget betalt, støttet, fordi vi har været en koloni. Palau er et rigtig godt eksempel. Det er en øgruppe i Stillehavet, som har været en koloni. De indgår i det, der hedder en Compact of Free Association lige nu. Det er også en fri associationsaftale. Her får de, dengang de lavede aftalen om Compact of Free Association, der var der forsvarssamarbejde i 50 år. Bloktilskud 25 år ad gangen. De har sundheds-, uddannelsessamarbejde osv. osv. Så at få en free association aftale, det betyder jo sådan set bare, vi laver en aftale om, vi gør det her på ganske almindelig vis. Det er en skilsmisse, hvor vi ikke nødvendigvis kæmper om forældreretten, eller for at sige det på en pæn måde, barnebruden bliver sådan set behandlet anstændigt af den ægtende patriark. Så vi har eksemplerne på, hvordan man skal gøre det. Af en eller anden grund har vi bare gjort det nu. Og det er jo så det, næste skridt vil være. Og det er derfor, vi har haft, hvad skal vi kalde det, manglet noget. Danmark har taget højhedsretten fra de oprindelige folk, der boede i landet. De har taget noget. Men når du bruger ordet ejer, så siger man så, okay, jeg ejer noget. Hvordan kan man så, skal vi sige, hvordan kan man så sige, nu må du ikke eje det mere, nu tager vi det tilbage? Og her har jeg så brugt et eksempel, som de fleste nok kender. Hvis du og jeg køber hælervarer, og vi ved, det er stjålet, vi ved det, så ved vi også, at det sekund ejeren kommer og henter det, kan vi ikke gøre noget. Det er det samme med højhedsretten og kolonier. Det sekund ejerne kommer og siger, hey, nu er det os, der ejer landet igen, så siger man, okay, satans, okay. Og grunden til, at det er så svært det her, det er jo selvfølgelig, fordi Danmark i det sekund, selvom vi har en free association aftale, bliver 98% mindre. Det er det, vi udgør af hele Danmarks territorium. Plus minus et par kommaprocenter. Men, og det er jo klart, den grønlandske befolkning ejer ikke landet lige nu. Det gør Danmark. Men vi har retten til når som helst at sige, nu vil vi have det. Og det betyder ikke, at vi mister vores levevis. Det betyder ikke, at vi mister noget. Det betyder ikke, at vi ikke må rejse til Danmark mere. Det betyder ikke, at vi løsriver os. Nej, det er højhedsretten, vi snakker om. Hvem ejer landet? Det gør grønlænderne. Hvem vil ikke eje sit eget land? Det har selv min 6-årige knægt sagt til mig, dengang vi snakkede om det. Det er jo ligeværdigt på den måde, at Danmark stadig skal betale os penge. Og det jeg så nævnte, det var, at hvis vi i Grønland overtager højhedsretten og laver en free association aftale med Danmark, så er det ægte ligeværdigt. Fordi så ejer Danmark og Færøerne, men det styrer de selv. Færøerne har ikke været en koloni, helt anden ting. Men så ejer vi vores eget land, så har vi selv tilvalgt Danmark. Det er det, der hedder ægte ligeværdigt samarbejde. Så forhandler vi, så snakker vi som to voksne mennesker, i stedet for den ene skal bede om lov af den anden for at gøre ting. Og hvornår skete det? Hvornår var det lige, at vi ikke længere ejede landet? Okay,
Så du siger egentlig, at Danmark stjal Grønland fra grønlænderne. Jamen, hvornår gjorde de det? Det er nemlig det, der skete. Vi behøver ikke lægge fingrene imellem. Danmark, kongeriget Danmark, stjal vores land fra Inuit. Og det er så der, hvor Morten siger grønlænder, og det er fint, det er det, vi snakker om. Og det skete i 1721. Hans Ede kommer til, så blev vi kolonialiseret. Og det er der, man formelt siger, kolonialisering betyder, at nu ejer vi tingene. Jeg ved godt, I troede, I ejede det. Nu er vi her. I ved ingenting. Det er vores nu. Grønlænderne vidste ikke, det var det, der skete. 1953 blev vi ikke spurgt, om vi ville være selvstændige, eller om vi ville være en stat, eller vi fik også bare dikteret af den danske stat. Så 1721, første fejl, og så kører man så videre. Det var gamle dage, det var andre tider. 1953, næste fejl. I stedet for at give grønlænderne selvstændighed, så gjorde man noget andet. Man lavede rigsfællesskabet. Så det var ligesom det, der gik galt både 1721 og 1953. Det er historie, det ved jeg. Men det er derfor, vi skal lære af det og for at komme videre. Og det er også derfor, vi siger, at vi skal selv vælge Danmark til. Selvfølgelig. Det er der ikke det helt store odiøse i. Og derfra så tænkte Morten, nu kører vi over i noget lidt mere lokalt. Noget lidt mere håndgribeligt. Jeg går jo også lidt op i det her samfund og sådan nogle ting. Og, så altså, hvad vil du gøre for, at det offentlige køber mere lokalt? Og den er altså underholdende, fordi der er nogle ting, som man ikke tænker over. Det er nemlig, vi har et samfund, der lever af at forbruge. Vi har også et tilførsel udefra, men grundlæggende så gælder det om at holde vores forbrug internt i landet. Jeg ved godt, at vi får mange ting udefra, så nogen tænker, kan vi så ikke lige så godt spare pengene og bestille det udefra, i stedet for her i landet. Og det er faktisk der, hvor det har vist sig, at jo flere penge vi lægger her i landet, internt i landet, jo mere gavn gør de i landet. Så nej, det betyder noget, at vi køber her i byen, her i landet. Så vi kan ikke tvinge private til at handle lokalt. Men vi skal sørge for, at det bliver mere attraktivt. Vi skal give nogle incitamenter til, at virksomhederne er her i landet. Og det er også derfor, når vi kigger på handel lokalt, det er derfor, der står i Bidufik af den nye aftale, at det skal være et grønlandsk eller et dansk selskab, som får kontrakten. Og straks er der danske selskaber, der får travlt med at lave skuffeselskaber herop, fordi så er de jo grønlandske. Nej, så lægger man stadig ikke pengene her. Derfor er vi tilbage til det med identiteten. Hvem er grønlænder? Hvad er et grønlandsk selskab? Og så videre. Og så skal vi sørge for at lægge pengene her. I dag ved jeg godt, at vi lægger en stor del af vores omsætning i Danmark, hvor det ikke nødvendigvis er billigst. Det er de frie markedskræfter ofte, det der dikterer det. Men vi skal have sørget for at gøre det mere attraktivt for det offentlige, at handle ved de lokale. Det er ikke koste, hvad det vil, men det betyder samtidig også, at vi skal have gjort noget ved priserne på fragtsystemet. For det kan vi styre. Vi kan være med til at tænke nyt. Vi kan være med til at liberalisere trafikken. Ikke kun sø- og luftfragt, men vi kan være med til at kigge på mange af de måder, vi gør tingene i dag. Er det den bedste måde at gøre det på? Eller du snakker om fiskeri. Forstår det sådan, at du vil til at forædle fisk noget mere, eller hvordan skulle jeg forstå det? Det, der så skete der, det var, da vi snakkede om forsendelser, da vi snakkede om måder, vi handler på, der forklarede jeg kort, i dag sender vi alle vores fisk bare til Danmark. Og så er der nogen, der tager sig af det derfra, ud af øje, ud af sind. Det betyder så bare, at vi går glip af al værditilvæksten, værdikæden, der er dernede af. Det lander et andet sted end her. Og så begynder vi at snakke om det med fragten og lignende. Fordi det vi rent faktisk skal have fundet ud af, det er, hvordan vi får gjort det mere attraktivt for fiskeriselskaber i at få opbygget kompetencerne til at sælge direkte til udlandet, i stedet for at sende fisken ud af udlandet og lade andre sælge det. Så vi har en naturlig tilskyndelse til at sige, det er ikke kun forædling af fisk, fordi mange tror, at det er kun hvis vi laver en fabrik, så kan vi få fileteret fiskene, og så kan vi få mere for den. Nej, vi mangler lige al resten af værdikæden, der følger efter det. Salgsfunktioner og opsøgende salg især, og samtidig også lagerfunktioner. Lige nu er vi ikke særlig grønne
Der er nogen, der går til valg på at være miljørigtige, men overser mange af de store ting, som vi gør, nemlig vi tonser derudaf med brændstof og lignende opbevaring nede i Danmark, for at opbevare vores fisk dernede. Vores fisk fra Ilulissat, hvor der er vandkraftværk. Fra Nuuk, hvor der er vandkraftværk. Sydgrønland, hvor der er vandkraftværk. Sisimiut, hvor der er vandkraftværk. Vi har vandkraftværker. Hvorfor opbevarer vi ikke fiskene, indtil de skal sælges et sted, hvor det er med grøn energi? Hvorfor er det, at vi skal have den ud af landet og ned og fyres med olie og kul og hvad der ellers er i Europa? Lad os gøre det smartere. Og det var det, der var vinklen på det. Nu er vi oppe på en podcast og en udsendelse på 45 minutter på dansk. Og grunden til, at den ikke bliver længere i den omgang, det er, fordi man skal lige have lov til at fordøje det her. Hvis I synes, det her det var underholdende at lytte til, hvis det er noget, der kan bruges til noget, så skal I være velkommen til at kontakte Morten Jørgen for at give ham flere spørgsmål til mig. Fordi I kan også give mig den. Bevares. Men jeg tror, det hjælper på mange at rent faktisk få nogen til at spørge mig om tingene. Så er det ikke bare mig selv, der formulerer det. Så er det nogle andre. Og jeg lover, jeg skal nok få rettet op på det med min mikrofon næste gang Morten han er til stede. Men jeg håber, det har været en fornøjelse for dig at lytte med. Jeg har i hvert fald hygget mig med at lave one take på alt det her. Der er mange, der har prøvet at skrive og ringe til mig i mellemtiden, men sådan går det, når man indspiller. Jeg håber, du har haft en rigtig god 45 minutter med at lytte til det her, og håber, du får en rigtig god dag eller aften, afhængig af, hvornår du lytter til det her. Tak for din opmærksomhed. Mit navn er Pele. Igen, stor tak til Morten Jørgen Heilmann for alle de her fremragende spørgsmål, og jeg er sikker på, at der er flere, og jeg er sikker på, at vi nok skal finde ud af at løse den. Hej hej.